Der var nok at se til, da dørene til uddannelsesmessen Porten til Fremtiden åbnede Forum onsdag den 7. februar. OK, Petersen, du er arrangør af denne uddannelsesmesse her i Forum. Hvad vil I egentlig med den? Vi vil give de unge en mulighed for at få overblik over de mange uddannelser, der findes. Der kommer i dag mange nye uddannelser, fordi samfundet udvikler sig teknologisk. Og det er utrolig svært at få et overblik, hvis man er ung i dag og gerne vil have en uddannelse. Det gør vi her, dels med de mange udstillere, der er, og dels med en meget stor vejledningsstand, hvor der sidder skolevejledere og studievejledere, som giver en neutral vejledning for de unge. Og hvor man så efter en samtale med studievejlederen kan få at vide, jamen hvis det er det, du gerne vil, og det du gerne vil, så går du over til den stand og til den stand. Og der kan du så se på det, føle på det, smage på det og lytte til dem. Men nu siger du selv at få et overblik. Hvordan har du sikret dig så, at egentlig alle uddannelser er repræsenteret her? For det koster noget at være med, så man kan forestille sig, at der var nogle områder, der økonomisk var svage og ikke havde muligheden for at være her. Ja, men det er sådan, at hvis de ikke er med, så er de repræsenteret, for eksempel med gymnasiesammenslutningen, er her teknisk forvaltning, er her også som sådan, men der er også enkelte tekniske skoler. Så alle er stort set repræsenteret, selvom der ikke er alle skoler med. Og så er der selvfølgelig jo en hel række uddannelser, som er helt specielle, altså FDB har en helt speciel skræddersyet uddannelse, og skal bruge noget med 700 elever hver år. Og derfor har de en interesse i at komme ind og fortælle de unge om den uddannelse, de nu har. Per Nørholm, I har jeres stand, eller brusen har sin stand lige ved indgangen til Forum. Der er et mylder af unge mennesker, men jeg hørte dig lige før rejse stemmen for at efterlyse nogle spørgsmål. Skulle det være nødvendigt? Nej, det skulle det jo nok ikke, men unge mennesker er jo det, at de holder måske lidt igen og tager måske en brochure i stedet for at stille nogle spørgsmål. Og derfor, som jeg spurgte nogen før, om de havde nogle spørgsmål, så er de velkommen til at stille dem, fordi vi svarer gerne på dem. Tror du, der er ikke image nok i at blive uddannet i brusen? Eller er det, fordi de møder herhen, fordi der er lidt til ganen og lidt til halsen? Selvfølgelig lokker det jo lidt, men selvfølgelig er der i Superbrusen, i Dagligbrusen, i Kvickly, i Ops, hele FDB-kæden som sådan, har uanede muligheder for de unge mennesker. Jeg har selv været hele vejen igennem, startet som såkaldt flaskedreng servicemedarbejder, op igennem elev og så videre. Jeg har været i udlandet, som jeg har kommet til gennem FDB, så at sige, hvor jeg har været ude og arbejde nogle måneder i udlandet, og så hjem igen. Så der er mange muligheder, og det er et varieret job. Du har alle muligheder, og du kan blive lige, hvad det passer. Når AP Møller er repræsenteret på en uddannelsesmesse som denne her, hvorfor er I så det? Fordi der burde jo stå unge mennesker hele vejen fra jeres gadedør ned omkring hjørnet og banke på for at komme ind. Vi har også heldigvis mange unge, som søger. Sidste år havde vi 2.000 ansøgere. Årsagen til, at vi er her, det er, at vi er her med en ny uddannelse. En uddannelse, som er meget ung. Det hedder Maersk International Shipping Education. Det er en uddannelse, som henvender sig til elever fra hele verden. Og vi har elever fra så godt som alle områder. Det nye i denne uddannelse, det er, at man som dansker er sammen med elever fra mange verdenshjørner. Og det vil vi gerne fortælle noget mere om på den her messe. Er der noget om, at en stilling hos jer er en livsstilling?
Jamen, jeg kan sige, at hvis man er dygtig og klarer sig godt, så er det vores filosofi, at så er det godt at blive i virksomheden. Og vi har jo kvæg den størrelse, virksomhedens størrelse, så deles mange muligheder åbne for unge mennesker. Det er vel nogle helt specielle menneskelige profiler, I går efter, som passer ind i firmaets kultur? Jeg ved ikke, om de er mere specielle end andre danske erhvervsvirksomheder, men det er egenskaber, som går på mod, og man ikke er bange for andre kulturer, man er ikke bange for at tage til udlandet, komme væk fra Danmark og se noget nyt. Det er den type mennesker, vi har brug for. Hvad kan du tænke dig at blive, når du bliver stor? Brandmand. Jan Erik, du er en af de drenge, der har fået ønsket opfyldt om at blive brandmand. Du står herinde på uddannelsesmessen nu. Hvor mange vil gerne være brandmand nu om dagen? Det er svært at sige, hvor mange der vil være brandmand. Vi har jo værnepligt inden for beredskabskorpset, og derfor så får vi dem egentlig automatisk. Men cirka 50% af dem, vi får indkaldt hvert år, de vil gerne være brandmand, ja. Er det et job, der indeholder de drømme, og du havde, da du var dreng? En del af det, ja. En del af det er selvfølgelig undervisning af de nye værnepligtige, som kommer ind. Og en del af det er selvfølgelig også udrykninger og andet som... Ja. Men indrøm det nu. Det er dårlige arbejdstider, det er beskidt arbejde, og det er simpelthen også farligt, ikke? Det er nemlig rigtigt. Men der er også en anden side af det, og det er, at vi er meget frie. Vi er selvstændige. Vi får et selvstændigt arbejde. Og så er det også spændende. Det kan man ikke komme ud om. Det var naturligvis noget pjat. Hvad er det, du gerne vil være, når du skal være det større? Jeg vil gerne være biolog eller fysiker. Det vil jeg ikke. Og hvad er du så specielt kommet herind for i dag? Bare kigge på alt, hvad der er. Så, ja. Synes du, det er en god udstilling? Ja, den er udmærket. Den ser en del ting herinde. Har du kunnet stille nogle spørgsmål i forhold til det, du gerne vil uddanne dig til herinde? Nej, jeg har bare taget en masse brochurer. Og dem skal du så hjem og studere sammen med dine forældre bagefter? Ja, det skal jeg også. Ja, hvad med at blive ung rejseleder hos Tjæreborg? Nej tak, jeg er nok for gammel, og i øvrigt har jeg et udmærket job. Men de metoder, der bliver taget i brug for at lokke de unge mennesker ind på standene, er meget mangfoldige. Vi har så konkurrence, vi nu lande på bordet. Det gælder ikke svar, men okay, det gør jeg til. Fremtidens butikschefer starter som elev hos Fætter BR. Er det ikke en at love lidt for meget? Jo, kunne man bare godt tro. Men hvis man går tilbage og kigger ud af de 82 butikschefer, vi har i dag i Danmark, så er halvdelen af dem det tidligere elever. Så derfor tør vi godt skrive det. Og elevdannelsen går også ud på faktisk, at når man er færdig, så kan man styre en butik. Man kan faktisk godt være butikschef. Så det er vejen til at blive butikschef. Man bliver selvfølgelig ikke butikschef lige når man er udlært. Men det er vejen til det. Hos jer eller andre steder. Det er jo trods alt kun legetøj, der handler om. Det er kun legetøj, men moderne detailhandel i dag, der er det næsten ligegyldigt, om det er legetøj eller det er dagligvarer. Uddannelsen, der skal være i orden. Og vi kan da også se, de elever, der har været udlært gennem årene, de har butikschefjob andre steder i branchen, eller andre steder i detailhandel, i radiobranchen, i EDB-branchen. Så grundlaget har været godt nok. Så stykker man ud i formen.
den form sætter man i ovnen i en meget varm ovn, som så brænder den voksne væk. Den voksne her. Der er jo mange unge mennesker herinde på udstillingen. Hvor stor er interessen for jeres stand? Ja, indtil nu, så synes jeg, den har været overvældende. Jeg havde sådan set regnet med, at der var flere, der bare ville gå forbi. Det kan selvfølgelig skyldes, at de enten har hørt noget om det hjemme fra skolerne, eller også, at udstillingen rent faktisk signalerer masser af aktivitet, og at det er det, der trækker de her unge mennesker. Har de nogle kvalificerede spørgsmål til jer? Det er lidt svært at svare på, fordi dels har vi ikke været i gang så længe her. Vi har kun været i gang i halvanden time. Og dels så er jeg... de går jo lidt rundt og kigger først. Og jeg mener, at de kvalificerede spørgsmål, de kommer først, når de kommer anden gang. Så begynder de at spørge sådan mere i dybden. Fordi det, vi koncentrerer os om i første omgang, det er ligesom at fortælle, hvem vi er, hvorfor vi er her. Og så vender de tilbage. Det gør det. Dem, der er mest interesseret, vender tilbage. Eller er det fordi, der er noget, der kan hentes ind på standen, de kommer? Nej, det tror jeg ikke. Ja, måske nogen, men de fleste kommer, fordi de er interesseret. Er det dit indtryk, at de unge er mere til det fysiske arbejde, end til det boglige i dag? Nej, altså det tror jeg egentlig ikke. Jeg tror, det har noget at gøre med dels, hvad er der for traditioner i familien? Hvad er det for en påvirkning, man har været igennem i skolen? Hvad er det, har man haft en spændende lærer, for eksempel, som havde sløjt, så er det måske den vej, man går. Har man en far, som er inden for håndværksfaget, så er det måske den vej, man går. Men der er flere og flere, som ikke burde have den ballast, som kommer og spørger om, hvad vi kan gøre for dem. Og det synes jeg er spændende. I har lige været inde og se messen her, og har det hjulpet jer til at finde ud af, hvad uddannelse I skal have? Hvad siger du? Jeg skal være kok, det er altid vildt. Hvad siger du? Jeg synes, det var meget sjovt. Se. Har du fundet noget, du gerne vil være? Nej, egentlig ikke. Kan jeg sælge dig en uddannelse her på stedet? Hvad med en tur på Danmarks Tekniske Højskole? Måske. Tandtekniker? Nej. Det tror jeg ikke. Hvad siger du? Hvad med at blive bager? Nej, tak. Det er ikke lige det, jeg går efter. Hvad vil du gerne være? Jeg vil gerne være tømmer. Var det noget, du har afklaret med, inden du kom her, eller har du fundet ud af det her på stedet? Nej, det her har jeg så fundet ud af, inden jeg kom her. Hvem med messen her? Har I haft noget ud af det? Har det været umagen værd at tage herind? Ja, det ved jeg ikke rigtigt. Det har ikke sådan været. Så der har været så mange mennesker her, så har man ikke rigtig kunne komme til nogen steder. Havde I forberedt jer på at skulle høre ind, sådan at I havde nogle spørgsmål parat inden for de områder, som I eventuelt gerne vil uddannes indenfor? Vi vidste godt, vi skulle ind, men vi har ikke lavet nogle spørgsmål. Så. Hvad med dig? Har du været ude at spørge om noget, Høj? Altså, jeg har spurgt lidt der i de områder, jeg godt kunne tænke mig at komme ind i. Der har jeg spurgt om lidt spørgsmål, men ikke ret mange. Det var helt klart med den kontakt, vi havde med de unge mennesker, der var inde og se på udstillingen, at de havde meget svært ved at overskue, hvad det egentlig var for en udstilling. Og de kunne ikke rigtig forstå heller at se ind i uddannelsessystemerne som sådan. Hvad gør man rent faktisk i Ishøj for at forberede de unge mennesker til erhvervslivet og til at gå på sådan nogle udstillinger der? Vi arbejder i 9. og også i 10. klasse med at lave handleplaner. Og det vil sige, at eleverne skal gennemarbejde 3 forskellige uddannelsesforløb efter folkeskolen, med alle de vilkår, der måtte knytte sig til det, om man skal flytte til den anden ende af landet, og om det er SU-berettiget, og om man har nogle bestemte adgangskrav, man skal se at få opfyldt, såsom at blive 18, hvilket jo kommer af sig selv. Men det er jo ikke alle ting, der kommer af sig selv i uddannelsessystemet.
Og det vil sige, at vores elever ville, hvis de kom på en udstilling, som var organiseret ordentligt, faktisk være i stand til at stille nogle fornuftige, uddybende spørgsmål og blive mere afklaret. Men det er jo altså en ny ting, at vi arbejder med handleplan, og det er et lovkrav også nu. Men tager sig mig, der er sket en ændring i rådgivningen omkring og erhvervsvejledningen som sådan. Jeg kan huske tidligere, der var der de her udstillinger, som skolerne egentlig arrangerede. Men her står vi med en udstilling, som egentlig bærer tydelig præg af at have et kommercielt bagland. Og hvor det også måske spiller ind, at der er færre unge mennesker, og at mange af skolerne har fået taxameterprincip indført. Ja, og det vi ser i år, det er nok desværre fremtiden, hvis man ikke får slået bremserne endnu, fordi vi har i Ishøj i mange år haft muligheden for at tage på Frederiksberg-udstillingen, som ligger i Frederiksberg Rådhus, og som er arrangeret af skolekonsulenterne, skolevejledere og studievejledere. Og der er ikke noget sådan chips og cola og huhaj, kom herover til os og få en kasket. Og udover det, så har vi lokalt i kommunen i mange år også arrangeret en lokal uddannelsesdag, hvor vi har, det er den første torsdag i december hvert år, og der har vi alle mulige studievejledere fra forskellige uddannelser ude og informere eleverne. Og det er alt sammen noget, der foregår på sådan et meget fornuftigt og sagligt grundlag. Og det, jeg kan frygte med Frederiksberg eller med udstillingen i Forum, er jo, at det netop bliver styret af, at der er en faldende, ungdomsårgangen er faldende, og at man nu skal have fat i de unge for enhver pris. Og så ryger etikken i vejledningen, og så bliver det altså, det er ikke rart. Så får vi altså et nyt problem lige pludselig som vejledere. Bette Blak, hvis vi ser sådan lidt mere generelt på det, og lidt mere på et landsplan, så er der jo sket en ændring i ungdomsuddannelserne også. Der er kommet flere af dem, og vi har fået brudt nogle af de gamle grænser ned. Hvordan tror du, forældrene egentlig oplever det meget diffuse mønster, der egentlig er? Ja, jeg tror altså, at forældrene har meget svært ved at finde rundt i det uddannelsesbillede, vi har i dag. Hvis man går 20-25 år tilbage, så kunne man jo rimelig let overskue, hvilke uddannelser der for eksempel var på en teknisk skole. De har måske haft en 10-15 uddannelser. I dag har de måske 100 med en hel masse forskellige grene. Og jeg tror, det er utrolig svært. Vi ved, det er svært for eleverne at finde rundt i det. Jeg tror også, det er for forældrene. Det er også svært at finde ud af for de unge mennesker, når de kommer ind i sådan et system. Hvad bliver jeg bagefter? Hvad kan jeg sætte på mig selv? Bliver jeg mekaniker, karet med elektriker, eller hvad søren er det egentlig, man bliver? Og det betyder selvfølgelig noget for ens identitet, at man kan sige, jamen jeg er det og det. Og egentlig tror jeg, noget af problemet skyldes, at man har altså ville specialisere sig lidt for meget og lidt for tidligt. Og så er områderne, ungdomsuddannelser, erhvervsuddannelser osv., de bliver for konkurrencepræget. De er taxameterstyret, det kan der være fornuftigt på nogle områder, men det er konkurrencen, der bærer mere, end det er samarbejdet. Og når det er konkurrencen, der bærer det, ja, så bærer det jo også præg i selve vejledningssituationen. Det bliver sværere for vejlederne at få has på og få fat i, hvad er det egentlig for uddannelser, man udbyder, og hvad er baggrunden for de uddannelser. Hvorfor tror du egentlig, at lovgivningen herhjemme er hoppet med på den modernisering i den retning? Jeg tror helt klart, at der har været brug for, at man har ændret lovgivningen på det område. Altså, samfundet udvikler sig eksplosivt, og derfor er det også nødvendigt, at man tilretter uddannelserne efter det. Man er nok gået for vidt på nogle områder, vil jeg tro. Man kunne godt have bevaret nogle af de gamle uddannelser, og nogle gamle uddannelser kommer også igen. Altså, tækkemand, han har sagt, det er der vel flere af, der er lærer som nu, end der var for eksempel 10 år siden. Men så er det selve styringen af erhvervsskolerne. Der er der en klar fornuft i, at der er taxameterstyring. Det får dem til at opse lidt mere, men samtidig så har det altså den ulempe, at man spekulerer lidt for meget i, hvor mange elever man har inde på et givet tidspunkt. Og det gør måske, at man kan finde på at oprette en retning, som man egentlig ikke har brug for i området, bare fordi, at nu er der kapacitet, og nu kan man score nogle taxameterpenge. Det skal man være opmærksom på, det mener jeg. Der er nogle meget interessante erfaringer med at lave lokale vejledningshuse rundt om i landet, hvor man netop, fordi jeg er enig i, at taxametersystemet skal vi nok ikke pille ved, det skal måske justeres, men det er noget administrativt, det synes jeg ikke er så vigtigt. Men det vigtige er, at den grundlæggende etiske måde, man griber vejledningen an på, og i de vejledningshuse, jeg har kendskab til, der er det sådan, at fordi vejledere bliver bragt sammen fra forskellige institutioner, og lige pludselig bliver tvunget til at vejlede, som handelsskolestudievejleder, bliver tvunget til at tale med ens, hvis interesse det hurtigt afsløres, måske var noget mere med akantil, altså noget handelsskole, så bliver tvunget til at alligevel lave en fornuftig vejledning på det, betyder, at der lige pludselig sker en udvikling i etikken, og så begynder vejledningen at blive meget interessant, fordi så lærer vi af hinandens vejledning, men vi lærer altså også at blive mere etisk korrekte. Så de erfaringer, der er fra vejledningshuse rundt om i landet, der er ikke så mange af dem endnu, men jeg tror faktisk, der kommer flere af dem. Det er meget interessant, og der har vi i Ishøj i øvrigt et mægtigt godt samarbejde. Skolevejledning, studievejledning, beskæftigelsessekretariat med Pilemølle og
alt hvad dertil hører, sidder meget tæt sammen og arbejder mægtig godt sammen, misundelsesværdigt godt i forhold til resten af landet. Det vi måske kunne gøre bedre, det var, hvis vi lavede et vejledningshus. Altså, det kunne godt være det næste trin, jeg ved det ikke, men det kunne godt være det, vi skulle gøre noget mere af. Og jeg tror faktisk, det kan løse mange af de problemer, som Benny også nævner. Til slut kan jeg så lige spørge om, det er vel egentlig mange gange forældrene, man skal have fat i. Mere end det måske er en vejledning til forældrene, end mere til de unge. Ja, og her er vejledningshuset nemlig genialt. Fordi det netop ikke henvender sig til de unge. Det er jo ikke, vi skal jo ikke lave et vejledningshus for, at mine 8., 9., 10. klasser kan komme der. For de erfaringer, man har rundt om i landet, er blandt andet, at placerer man det centralt med direkte adgang fra gaden, og gerne sådan, at folk kommer forbi og ikke hen i en baggade, så får man også fat i alle jobskifterne. Man får gjort det. Man skal lave en åben vejledning, som gør, at folk opfatter vejledningen lige så naturligt som, at vi må hellere lige gå ind og kigge lidt på, hvad der foregår her. Og der skal være en del mulighed for selvaktivitet, så det bliver et sted, man kommer. Og det vil sige, at i løbet af nogen tid vil vejledningen så blive noget, forældrene også aktivt er inddraget i, og som man regelmæssigt går hen og kigger lidt på. Jeg er ikke tilfreds med min nuværende karriere. Kunne vi muligvis ændre på den og sådan noget? Så, men du har ret. Det er altafgørende at få forældrene med, og det har vi svært ved i dag, ikke?